Hej og velkommen tilbage til en ny video på den her weird ass kanal, hvad den hedder, som jeg ikke ved hvad fanden jeg laver med. Jeg har simpelthen ramt bunden mere end en gang, rigtig mange gange, og det skete alt sammen på samme aften. Jeg spillede Pogo Stok, og hvis du ikke ved hvad Pogo Stok er, så er det et spil hvor der er hele målet med spillet, det er meget man skal op ad en bakke. Svært er det ikke. Problemet er bare, at det er på en pogo stick. Og hvis du laver den mindste fejl nogensinde, så ryger du hele vejen ned. Ej, hvor føles det her. Bare... Det er sådan, ej, mand! Det er ved ens hjernecelle, det forsvinder fandme per sekund. Ej, hvor er det fucking... Nej, hvor er det fucking... Nej, hvor er det... Jeg tror aldrig, jeg har været så deprimeret i mit liv, som jeg har. Imens jeg har spillet det her spil. Så sur. Og så glad. Nogle gange, når jeg kom op. Så ja. Nyd det. Og jeg håber ikke, I bliver sure over den smule clickbait. Jeg har lige fået en ny double jump ting, der hedder bananas. Fuck, den er klam. Det var jeg skulle da nok ikke kigget på min water, vi er ret lang tid nu. Hvad fuck det her for noget musik? Fuck off! Nu spawner det bare en B-Coop alle de steder, jeg har. Oh, what the fuck? Det er så cool. En B-Coop? Ja, yeah, det er... Ah, ja, du har bees. Ja. Yeah. Ej, stop. Okay, bliv ved. Ej, stop. Og vent, bliv ved. When she starts licking your feet and you didn't expect it to be nice. Ej, stop. Ej, stop med at stop. Stop lige med at stop. Stop stopningen. Stop stoppelsen. Okay, det er godt. Stop stoppelsen. Den der stoppelse du er i gang med, den må du meget gerne stoppe. Den må du meget, meget, meget gerne stoppe. Det var lidt for stoppelse, det der. For stoppelse? I'm so close. Det var bare for stoppelse, ja. Og så silence. Det går for meget, det vi siger, det kan misforstås så hårdt. Hold kæft, I'm so close. Prøv lige at holde kæft. Jeg er nået så langt. Jeg har brug for, at du siger stille lige nu. Jeg er så tæt på. I'm so fucking close, bitch. Ej, Ralle, jeg glæder mig. Der er så meget, du ikke kan se det der. Hvad vil du? Jeg glæder mig til at opleve, hvor kendt sig resten er så. Fuck, du er 30 så at høre på. Jeg er på 13%, og du er på 31. Du er på det omvendte af mig. Haha. Du er faktisk så omvendt god, som jeg er dårlig. Sindssygt. Og det giver overhovedet ikke mening. Den her bakke, dude, jeg er nede ved Bones. Okay? Ej, nu må det kraftede med lorte fucking stop. Jesus Christ. Den her bakke er mit liv. Ikke på den gode måde, på den forfærdelige cursed måde. Hvis du fik, hvad den er, en af de der gutter, der kommer hen til dig og siger sådan, Would you like this $2, or do you want me to double it and give it to someone else? Hit med dem. Det er sådan, man er i Los Angeles. Og bliver spurgt på engelsk, og så er sådan, ja, giv mig. Ja, hit med pengene, dog, Lars. Let's go! Ja! Gratis penge! Bare vide endnu mere, at de ikke kan forstå en, og bare være sådan, rød grød med fløde, tag pengene. rød grød med fløde. Så bare være, eller dem, der kommer og sådan lidt, if you can answer these three questions right, then I'll give you $100. Og så bare sådan, så bare crash dem, fordi man har haft en ordentlig uddannelse. Det var fucking nice. Det er bare geografi. Ja, bro, det kunne være det nemmeste. Så bare sådan lidt, in which country in Europe is Rome? Which country? Og så bare være sådan lidt, og så bare være sådan lidt, lol, fucking morons. Det er selvfølgelig Frankrig. Og så er det der, hvor de står sådan, ja, yeah, det er Frankrig. What language do they speak in England? Welsh. What? Are you good? I was there once. They speak Irish. Yes. It's a fucking weird language. Oh my god, Ralle. Oh my god.
Oh my god. Nej! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Oh my god, Ralle. Oh my god. Oh my god, Ralle, der sker ting og sager lige nu. Ralle, jeg har aldrig været så langt her før. Holy fucking shit, boss. Holy fuck. Du er på 38, 39%, mand. Oh shit. The fuck. Jeg ved ikke lige, hvad der skete for mig, da jeg gik bare crack cocaine mode. Så fucking fløj jeg bare, let's fucking go. Jeg kan godt gå crack cocaine mode. Det kan altså også noget. Det lyder befriende. Åh, hvor er det træls, nu er jeg nede i bjerget igen. Jeg er ikke glad til det her spil. Jeg ved ikke, hvorfor nej, jeg vil gerne vil overtale dig til at spille det. I don't know, man. Men nej, det er ikke lige, det er ikke lige dit game, der. Nej, men jeg forstår ikke, hvad det er, jeg gør galt. Altså, fordi jeg må jo bare være generelt dårlig. Altså, der er jo ikke nogen specifikke teknikker, jeg mangler. Eller også er der. Like, hvordan gør du det der? Like, har du jo... Hvad laver du? Nej, men like, altså, hvordan spiller du spillet? Jeg bruger mellemrum til at få pogo-stikken ned. Altså, jeg ved ikke, altså for mig der fungerer det fint, jeg holder altid mellemrum inden. Du holder mellemrum inden hele tiden? Konstant også. Det prøver jeg ellers at stoppe med, fordi... Det fucker det op, eller hvad? Jamen, så føler jeg, at sådan, de gange, hvor det er, jeg faktisk har kontrol over, og lader være med at holde den nede hele tiden, så føler jeg, at jeg kan stoppe mig især lige at lave et højt jump et eller andet sted forkert hen. Det er bare, det føles så meget bedre at køre på en streak ved at holde mellemrum nede. Det her stykke, det er kraftedeme stress på dåse. Det føles sgu ikke særlig godt. Jeg synes, det her stykke, som jeg har været ved de sidste 40 timer. Ja, det er ret bedre. Jeg kan forestille mig. Jeg prøver sådan lidt at innovate, hvad jeg kan gøre andet. Innovate. Her, fordi det er jo tydeligt, der er et eller andet fundamentalt galt. Gok mit ben af og kald mig. Haha. You got this. You got this. Yeah, you got this. You got it so good. Jamen, det er kun lige det der bjerg der er det værste nogensinde. Høj, høj. Høj, høj. Fuck, den kommer. Styrtede bare ned i afgrunden der, mand. Nej. Hvad fuck er det, du har på din pogo-pik? Er det bananer? Nå, det er bananer. Yeah. Yes, sir. Lige så stille. Lige så stille. Ligesom en albinos forhud. Er det lige så stille? Det er lige så stille. Okay, det er okay. Det er okay. Det er okay. Du laver comeback. Igen. Nej, jeg tror du er for langt ned. Ej! Jeg synes ikke, at der jeg ved ikke om det er bare mig, men jeg synes simpelthen ikke, at der er lige så godt shit på YouTube længere. Så jeg synes YouTube, det er sådan blevet lidt... Det er blevet, eller i hvert fald, eller også, det er nok bare det lort, jeg ser, ikke? Men jeg synes faktisk, der er meget af det, der er blevet crappy. Efter, altså som tiden er gået. Ja, det er blevet saturated. As fuck. Det er også det, at like... Ja, yeah, altså... Alt er blevet Mr. Beast. Fuck, det, vi sagde det på samme tid. Men det er fordi, det er blevet sådan nærmest noget gameshow shit, hvor det er, at... det er legit bare, at de store YouTubere, de er faktisk bare begyndt at sådan... At stat... Altså bare gøre de samme ting, som de gør på TV. Ja. Jamen, det er derfor, jeg også godt kan lide at se... Jeg kan godt lide... hvad fanden hedder... PewDiePie's, hvad den er... Vlogs, han laver i Japan nu her. Lever bare med sin hunde og sin dame. Fucking Japan. Det lyder, mand. Det gider jeg godt. Ja, sin hund, I guess. Men ja. Nej, det er hunden. De fik en valp lige før. Mig er død. Seriøst? Sindssygt. Den hedder Momo. Momo? den er en gut på min kollega der. Hvorfor hedder han Momo? Yeah, fuck knows. Jeg ved det sgu da ikke. Han er født med det navn. Ja, jeg tror sgu ikke, det er noget, der ændrer. Det tror han er jeg, døbt jeg... Momo. Jeg tror, at jeg er sgu ret sikker på, at manden han er sgu døbt Momo.
Jeg troede kun, det var et navn, som fucking hamster og hunden kunne få. Ej, den her vind er da også bare træls til at calculate. Hvor man kommer hen. Ja. Så jeg bliver nødt til at finde en eller anden gut, der klarer den her. Fordi jeg ved fandme ikke, hvad den faktisk klarer det her. Jeg bevæger mig legit ikke. Jeg er nede for enden af Bjørnegade. Bjørnegade igen. Jeg tror, du sagde Bjørnegade. jeg er nede ved Bjørnegade. Ja. Vil du hæmpe mig, please? jeg er nede ved Bjørnegade. Hvad laver du der med? Det der, jeg er. Jeg forestiller mig bare, at man er vildt skæv. Kom og hente mig. Hvor er du? Jeg ved det ikke. Hvornår kan du være her? Please, hjælp. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Hvad mener du? Der er der galt. Hjælp. Hvad har du brug for hjælp med? Jeg ved det ikke. Det er helt fucked. Det er helt fucked. Der er der galt. Rolle, hjælp. For helvede. Der er der noget. En Spotify-vaner, de burde faktisk... Altså, et psykolog, han burde kigge på dem. Bare lige for os. Confirm suspicions. Altså, han kan give en diagnose ud fra ens playlist. Ja. jeg kan se, at du har lyttet til Happy. Vi kan se, at du har lyttet til Baby Shark i 10 timer straight. Nu får du lidt 10 point, ja. Du har vundet. Jeg kan se, at du har lyttet til All-Star non-stop siden fucking 2002. Du har vundet 10.000 kroner. Så du har desværre vundet penge. Nå, ja. Men jeg hører stemmer. Det er fint. Det er det værd. Det må du gerne. Du må være sådan en legende, som du er. Fuck, man. Hvorfor så lige hvor fucked? Hvorfor lige hvor fucked kan du være? Kom ind til psykologen, jeg hører stemmer. Det må du gerne. Det må du også godt. Du, jeg var så tæt på, jeg var så fucking tæt på. Det jeg ved ikke hvorfor jeg, efter du sagde det, så er jeg bare begyndt at putte ting ind i sådan en sexual kontekst. Ja, yeah. Fuck, jeg er så tæt på. Jeg kommer! Nej, vent, hvad? Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde nej. Jeg har det med bare at sige nice nogle gange. Mm. Og jeg apologize. Det er en god indstilling. Yeah. Meget bedre end at sige ja, synes jeg i hvert fald selv. NEJ! Ja! Yeah. Fuck. Nå. Bedre end ingenting. Sådan der. Oh my fucking flippity flop! Flip. Flippity flop! Oh my god, ja. Rally, jeg tror... Nej, flip! Oh fuck, flippity flip, fuck. Altså, man kan jo sige, du er jo næsten allerede halvvejs. Ja, det er så det halve år, vi har spillet. Ja. Ej, hvor føles det her bare... Det er sådan, ej, man! Det er ved ens hjernecelle, det forsvinder fandme per sekund. Ej, hvor er det fucking... Nej, hvor er det fucking... Nej, hvor er det... Hvor langt ned røg, du? Det var bare a series of unfortunate events, det der. Ja. Det er ikke fordi jeg røg langt ned, det var bare en... det var bare pisse irriterende. Come on. Det er løgn! Det er løgn! Det er sandt. Stop! Pause! Nej, lad nu... Det er samme. Det er sandt. Det er jul. Så tager jeg hænderne af tastaturet, og så hopper han bare lige så stille ud over kanten noget mere. Nu kan ikke forvente, at den der den kan kværne valnødder lige så godt som hasselnødder, altså det kan man der bare ikke. Der er forskel, venner. Det kan du bare ikke, min ven, altså. Der er for no fucking way, at du har tænkt dig at kværne hasselnødder med den her nødkværn. Fuck! Det kan du bare ikke. Man, åh, min hånd. 1985. Bro. What's up? Jeg synes, det er svært at tænke på sådan... Hvor mange... Altså sådan... Vil du gerne have børn? Just starting off with that. På et tidspunkt. The fuck? I made it to the other tree! Fucking jamen, jeg kommer til at fuck det op nu. Nej, bro. Fokusere. Spar lige over på højre side af det fucking lortetræ. Godt så. Legit, det er det eneste. Så er det good.
I'm good. I'm good. It's good. It's good. Yeah, you're good. Fine. Yeah, you're good. Mhm. I'm so sorry, man. It's okay. It hurts a little bit, though. Oh, bro, jeg er ved at være ret træt for at være ærlig. Jeg tror, yeah, jeg tror, jeg lukker. Jeg kan også lige tænke om, hvad fanden klokken er. Hvad er vi på? Klokken er 2 om natten. Oh, shit. Gotta get up at 6. Let's go tomorrow. Oh, shit. Du får lige 4 timer. Dude, jeg har gjort værre. Det er det før den 22. Oh, really? 40 timer yeah, vågen, og så sove 1,5 time for at tage på arbejde. Det er stakkes, Ralle. Ja, det gør vi. Hey. Hey.